Hej og velkommen til. I dag der er vi simpelthen i gang med den nye sæson. Og jeg spiller først en lille smule duo med Bimse. Så race quitted Bimse, som Bimse som regel gør. Han race quitted, han blev lidt tiltet, så gad han ikke mere. Så fortsatte jeg noget solo, og jeg fik simpelthen mit første win. Det er lækkert. Det var også... Det var... Jeg døde til en AI undervejs. Ej, ikke, jo, altså en boss AI-ting. Som... Ja, det var lidt voldsomt. Men det virker som en god sæson, indtil videre. Jeg er meget lav. Mangel på PYs. Men... Ikke mangel på, men mangel på nye PYs. Men det er ikke bare, det kommer løbet af sæsonen. Men ja. Lad os bare komme i gang. Ej, de har alle dem. Charles, den der dårlige shotgun, er med igen. Og... Caddy Launcheren er med. What? Nej, hvad? Seriøst? Ja. Silent Scar. Altså Shockwave Launcheren, det der Mythic Whip. Ja. What? Det er bare som et normalt beastedoppe. What? Er der hunting rifles? Det tror jeg. Det håber jeg rigtig meget, der. Oh shit, det ser farverigt ud. Ja, map changes. Ingen. Ingen? Udover ting, det er bare, bare styrt ned. Nye PYs. Hvad er det for en cirkel, det herovre? Jeg ved ikke. Razor King. Åh, det skal han også. Der er samme ting op. Okay, det var ikke meget spændende. Wait, okay, man skal ikke sådan, man skal bare trykke en gang nu. Det er smart. Mit reboot card lå der i 3 minutter. Ha? Det er bare fedt. What the fuck, reboot cards kommer til at ligge derude. Oh. Hvordan er ikke død? Jeg fik 5 HP af ham, den anden har 3 eller sådan noget. Jeg kan godt se, nu er den dirty. Okay, min nødvendig er aldrig dagen. Så de der rift, de var også det andet sted før. En af de der, der var omkring Neo-tiltet. Nå ja, der er kommet de der zombie-forstaller med, ikke? Dem der, hvor du bliver til det der ghost. Åh! Ja, det er i hvert fald lang tid der. Hold da. Gør lige, hvorfor går han, når du skyder til mig? Yep, jeg kan ikke lige bøst. Jeg har fået farve. Ja. Kan man bare få det med kister? Ja, det er sådan noget raindrop. Raindrop. Sådan en flue. Holy shit, det var et godt flue, jeg havde da. Så du det? Men er det bare helt normalt raindrop? Wait, Kevin er der. Var han også der? Nå, der er mange Kevin'er. Wait, what? Jeg ved, om man kan skyde på dem og så nakke folk. Jeg hørte noget om, at de skulle lave hele mappet til sådan noget corrupted noget. Sådan at den engang i maden rullede og lavede mere og mere mappet til corrupted. Ah, sådan at når det er Halloween, så er det bare helt... corrupted. Ved du hvad, vi lander bare i den her rift, så ser jeg, hvad der sker. Så får jeg bare fuld guld lort over. Bimse, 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 bimse. Når den laver sådan en... Det er ikke nu. Ja, jeg skal finde våben, så kommer jeg alvor der med det. Ah, men altså! Så du skal lige lade mig dø med det samme, synes jeg. Åh, der er sådan en speciel kist. Med APG. Dobbelt APG, what? Nå, og så den time. Okay, så forsvinder de. Okay. Okay, det kan jeg faktisk godt lide. Skal du få en veninde? Galt er mange mennesker, men det er klart, at det er lidt lidt. Det må være fedt, fordi det er den eller anden fra Twitter, der designede det skin her. Og så er det så lidt ballpass, og så alle løber rundt med det. Jeg synes, at elsker, når pænder er 100%. Det er faktisk meget, meget clean. Men det her er jo legit det bedste skin. På hvor mange fucking styles, man går til. Ja, det er det. Det er ikke dumt. Det er bare lidt stort, og jeg kan ikke lide den der cartoon-effekt, men... Jeg vender mig også. Han får det som geo noget, bare lige. Der er selvfølgelig ikke nogen keys. Ej nej, det er da fornemt. Fuck, jeg har ikke nok mat til at... bygge. Oh my fucking god. Hvorfor fanden er det første våben her? Okay. Spil rigged. Knocket den ene. Jeg brænder jeg lige.
NP. Den er da voldsomt at fight mod den der. Au, oh, det lækker. Åh, fortjener jeg at være den fight. Det var godt, jeg havde rigtig meget ekstra skjold. Okay, jeg kan godt lide, at man bare samler noget insta. Det er faktisk nice. What? Prøv at se, hvor sødt. Der ligger sådan et billede ved dig, sådan en kawaii-ting. Ja, det er her cute. Hit stop. Exotic... Åh, oh, Dragon Breath sniper han tilbage. What? 100 væk så. Nok den ene. Hvorfor ikke skulle i ryggen ham der? Wait, hvor blev den af? Fuck ninja. Varm den anden. Han cracked. Er to. Fisk han cracked. Fisk han cracked. Han er også død. En chart, vil du være. Ingen nok. Okay. Og det var en anden. Den anden er nok for mig. Ja, der er to stadig. Okay. Nej, der kommer han tilbage fra den anden fight. Han var ikke død. Okay. Jeg kan også se, den er lidt langsom at skyde med den her måske. Ja, hvad så? Det er min farve, bro. Åh, nej. Wait, du er hvorfor er jeg stadig level 1? Altså, what? Jeg har fået... to barter der noget, er det vi har spillet med. Nå, okay. Men alle ting, man... quest, de giver jo bare guld. Jeg skal jo have noget, der giver XP, for helvede. Nej, jeg er ikke det, der giver XP. Nå, der er så bare, de giver guld. Du kan se, det bedste våben du selv. Mm. Tada! Mange tak. Kan jeg bare beholde det, eller hvad? Jeg skal ikke have den, det er helt sikkert. Altså... hvad skader den? Den giver jo dobbelt i hovedet, men så skader den... Wait, det, når det er en... wait, man kan craft? Man kan få en Notsen Booker, kan man lave en charge shotgun? Ah, 30. Jeg tror bare, den giver 2,5 i hovedet, så lige omkring... one shot, eller two shot i hovedet. Det er jo ikke fedt, man sniper umiddelbart. Ja, 39. Galt based. Okay, 68 i hovedet, men for, altså... det er jo ikke en sniper. Hvem synes du er god? Jamen... kan den snakke om 68 i hovedet, altså hvad fuck. Han har været død der, hvis det havde været normalt. Så kan han bare hoppe ned i hovedet på mig. Og jeg har ikke match. Det er rigtig akavet. Fucking hell, man. Der er ikke nogen match. Det er så akavet. Okay, jeg har puner tilbage også. Okay, dobbeltsten. What? Er den respawn man i risky? Ja, det ligner, at jeg er det i fedt. Jeg hader at spille med den shotgun der, når der er folk, der kan finde ud af at bruge den. Hvorfor er det sådan nogle gamers, ikke alle man møder? Fordi jeg tænker bare, at fucking gode penge alle sammen. Altså hvad? Jeg magter ikke. Sådan. Lænder. Det er on. Jeg prøver noget solo. Ja, held og lykke. Jo tak. Ja, måske frisk med noget squat senere, for det er jo kraftigt kaldt. Det er i orden. Vi snakkes. Peace. Jeg vil egentlig gerne hen til de der rifts, jo. Problemet er bare, at vi bliver nok meget contestet. Fordi de virker ret strong, når man bare kommer ind og nakker lidt zombier der. Men jeg tror så, at det virker som om, at dem er der jo en timer på. Men det er der vel ikke på den der. Det kan godt være, det er sådan en infinite i det game her, at der så bare er zombier der. Hvor de andre de ligesom bare lidt tid. Og så er de væk. I guess. Masser liv. Oh fuck. Ja, selvfølgelig. Det er jo klart. Der er ikke matcher. Og ellers skud. Ah, men altså... skulle ikke? Skulle ikke lande i sin nederne? Nej, vi gør. Wait, stod det ikke det? Er det ikke også?
Sådan der. Ah! Okay, det giver XP også. Okay, super. Sådan stod ikke. What? Nå, fuck. Altså, hvad sker der? Okay, der er stadig railgun. Nå, oh, okay, man skal gøre det mere. Okay. Må nok. Ja. Sådan. Skal jeg køre en del. Okay, nu skal vi egentlig bare køre lidt der. Okay, det kan vi godt. Jeg lige, ja, det er godt. Det er måske det mest spændende, det her. Og der er en respawn-bane her også. Okay, det synes jeg faktisk, der er fedt, at de her gjort, så det er nemmere. Altså, både det med, at portet, det er altså... At det var i næsten 5 minutter. Og man bare indser samlet op, og der er flere respawn-vanes og sådan ting. Det er faktisk meget nice. Der er også en respawn-vane her. Hold da. Level 3, så kan jeg få fisken, tror jeg. Hvad er det her? Det er nogen, man hopper på, eller hvad? Yep. Hopper rigtig højt. Og masser af farve. Jeg vil lige være ghosty i prøve. Kan man ikke gøre noget? Man face. Nå, er det som er det rigtigt? Okay. Er der en rift? Ved du noget af? Så skal den nakke zombier. Jeg står ikke dem her der til. Det er er det en boss? What? Hallo? Kom her. Og så er sådan en kiste der. Okay. Den ser spændende ud, den der. Oh. Wait, hvad er det der for noget? Ja. Man kan ikke bygge herinde. Så er det måske lidt risky, det jeg er gang i. Okay. Jeg fatter ikke noget der. Åh, oh, fuck. Wait. Jeg havde ikke dø, jo. Ja, når der er en tid på, jeg bliver røvet noget, eller hvad? Ja. Yeah. Jeg forstod ikke helt, hvad det givet. Jeg tror, man kan få noget godt, hvis man når at nakke hende der. Måske. Hvad er det her for noget? Monster cube. Er det sådan noget crafting ting? Nu sætter vi os lige... Ja, det er lige med at finde ud af det hele. Der går lige et par dage, så ved man det hele. Og så er det lidt nemmere. Men lige nu der er det hele... meget spændende. Fire crafting item. Oh. Skal jeg 50? Skal jeg få en mythic? Hvor er den low? Den tager vi med igen. Skal lige finde ud af, hvad den gør helt præcis. What? Altså, hvad sker der? Og der er scanner. Okay, men de er meget sjældne, så det er ikke noget, jeg bruger dem over. De er nok stadig irriterende, når man er mod dem, men... Hvis de ikke er der mere end de er, så det går det nok. Vi har nogle flere og masser af skud også. Og den er jo godt der med herinde. Ah. Nu prøver vi at nakke hende, det vil vi gerne. Det kan jeg meget liv. Oh, fuck. Ah, hun har den i mid. Ja. Nej! Ah, men altså... Okay, jeg tror, hun er svær at nakke. Jeg tror, det er nemmere i stuen og squats eller et eller andet. Kæft, der er meget liv. Og jeg tror, det eneste, jeg har fået ud af det, jeg tror, det var det samme, som hvis jeg bare har upgradet den selv. Så... Ja, det er også fuldstændig dumt gjort. Nå, okay. Battle pass. Fisk. Jeg skal... Ja. Ja, og skal man samle den, og så kan man så bruge dem på... Så hvis jeg gerne vil have... Lad os sige, hvad fanden vil jeg gerne have? Right bomber måske. Nu skal vi have bright purple i retail. Hvis jeg gerne vil have den her, så skal jeg i Shantytown, det ved jeg ikke, hvad.
Jo, det vil jeg godt være. Tror jeg. Zoe. Jeg vil gerne Jonesy. I Weeping Woods. Bitch. Okay. I har noget forsvar os med. Det er vigtigt. Men de både siger en lyd, og de hvad hedder det? De er på mappet, så det er meget nice. Sådan der. Så burde vi kunne få Jonesy, som jeg har forstået. Den første blå chest. Thank you. Og man kan også hoppe bounce på ham. Jeg ved, om man tager fall damage på. Ej, det tester vi ikke lige nu. Jeg klarer en masse ting, jeg ved ikke, hvad det er, jeg klarer. Men jeg får noget XP, kan jeg da sige. Det vil vi gerne. Jeg vil lige have det her først. Wait, lad mig angribe mig. Hallo? Hallo? Skulle da nok. Pis, hvorfor skam har gjort det der. Tag lige her, den tager dem her. Og så kan jeg lige se. Nej, zonen kommer også. Det er bare ikke så godt, det man får derinde, føler jeg ikke. Men vi kan godt lige kigge. Bip. Vi har noget farve her. Altid godt. Mere farve, og det sidste farve. Hvilken farve er det her så? Banan, og så kan jeg blive bananen også, okay. Hvad er det egentlig, den her, eller hvad? Kan man faktisk ret, altså, det kræver jo skille det her lige pludselig. Ah, okay, det er måske ikke så færdigt. Og bam! Og så kommer den sidste herover, eller hvad? Ja, gør den. Sådan, der fik jeg Mesmerizing Violet. Okay, det er til ham der. Mesmer. Right, hvad hedder han det? Mesmerizer, det går godt. Oh, fuck. Okay, altså igen, tager alle væk. Altså, jeg har ingen chance. What? Hvordan får hun den væk? Hvordan? Ja, ingen. Og hvordan skulle hun så hurtigt med en charge også? Det forstår jeg heller ikke. Nå. Altså, jeg er fra Enis, men vi får da unlocket ting, i det mindste, I guess. Equip. Sådan der. Og så prøver vi ligesom ikke at ramme noget. Men det virker som om, at Hunting Rifle ligger tilbage. Og det virker også som om, den ene sniper, der faktisk er. Jeg ved ikke, hvorfor lander heroppe. Nå, det er den der Dragon Breath, som en af de der karakterer er solgt. Jeg kan også være, der er nogle andre exotic snipers, der bliver solgt. Men ellers er det virkelig som om, den ene sniper, der er, det er den der. Som ikke er en sniper, altså. Hvad ramt 60 eller sådan noget i hovedet. Altså, det er jo ikke cool. For jeg er ved at fange det. Shadow Flopper. Den giver bare den der effekt. Ja. Den hate, jeg get it. Ja, det går overhovedet bare med uden shotgun. Det kommer til at fortryde, tror jeg. Hvorfor er der ikke nogen shotguns? Altså, what? Og der. Så får jeg en shotgun. Tror jeg. Ja. Hvor er en shotgun der? Wait, den prøver vi. Ej, den lyder mærkelig. Han skal ikke reload, eller hvad? What? Og så charger den sådan i stedet for. Okay. Altså, det er voldsomt. Jeg er gået så langt. Og kigge så mange steder. Den her shotgun fik jeg fra en af nakket. Jeg har ikke set en shotgun. Det synes jeg, det er lidt crazy. Skyder ikke. Sådan. Ved du hvad? Så var den sikkert mega sjov, den der. Men vi smider den alligevel. Altså, det magter jeg sgu ikke. Den er ikke... Den virker ikke så god. Det gør minigun egentlig heller ikke. Men det var mere fordi, man kunne blive mythic. Det var lidt spændende. Fedt at få sådan en dag deroppe. Hold op.
Jeg har ikke så meget match til det her heller. Let's go! Ej, det var skuffet. Men ej, hvor det også fortjent, synes jeg. Jonesy fisken på tur og vinder og... Hoja! Folk vil meget gerne vinde til og det kan jeg også godt forstå igen, fordi... Man får den der umbrella der. Så folk altid på første dag, der vil jeg så gerne vinde. Det er ikke vel 5. Det er okay. Det er at... Som jeg regner med at få i første win. Jeg tænkte sådan noget, hvor jeg bare så gennem hele gamet. Og så på et kill eller sådan noget. Men let's go! Det er vigtigt. Så kan jeg lige slappe lidt af igen. Det er dejligt. Så er der vågnet, og jeg vil få en glider. Og Umbrella of the Last Reality. Jo, why not? Den er ikke så dum. Puh. Det vil godt lide. Vi får se en gang her. Og den der galaxy-effekt med, at der er sådan nogle stjerner inde i, der ikke bevæger sig. Nu må man se, hvor man kigger. Det ja. Meget nice. Hvor man se den in-game. Og der fik jeg lige ind i Battle Lab. Jeg vil lige prøve at se den. Det er vigtigt. Hvis jeg kan... Ja, den nye menu her til gengæld. Der kommer sidste update, altså før det her nye sæson. Den er lort. Den kan jeg kan simpelthen ikke finde ud af den. Det kan jeg ikke. Hvor er Battle Lab henne? Der. Hvordan? Fuck, det er... Ja, det er ikke lige det fedeste, synes jeg ikke. Men ja, sådan er det jo. Da-da-da-da. Der er et træls lyd. Men der er en meget fed. Synes jeg, altså designmæssigt. Ja, hvis man lige kunne skrue lidt ned på lyden, så ville det faktisk være meget nice. Nej, lidt sådan Kevin-design-agtig. Så kan man se de her stjerner nede i sådan... Som, ja, med Galaxy. En lille Kevin ovenpå også. Den er okay. Igen, lyden. Det, ja, sådan er det. Ikke så galt, om man... Jo, det er faktisk lidt irriterende. Men det er okay. Det overlever jeg nok, mand. Men ja, hvis du lide den video, så vil meget gerne et like, abonner på kanalen, så kan man stå pris på. Så må jeg have en rigtig god dag. Og igen, en god ny sæson. Jeg er hyped. PYs er der ikke så mange af, men der er mange våben og ting at lege med, så det bliver rigtig godt. Ja. Yeah. Hej.